Hej alle sammen, og velkommen til. I dag vil jeg vise jer, hvordan du kan hente gratis musik inden for internettet af. Det du gør, du går herind. Du går ind på, vi kan bare lige tage, ja, lad os sige, vi kan tage den her. Så det du gør, det er, at du skal, nej. Så det du gør, det er, at det her heroppe, det er sådan set det samme som, skal jeg prøve at se, lave lige. Det som der er heroppe, det er sådan set det samme, det som der er hernede. Men den her, den er bare bedre at bruge. Du tager Ctrl C heroppe i den her op. Sådan der. Der var lige et lille lag der. Jeg har lige så spist nogle tips, så ja. Så går du ind på den hjemmeside derhen, og den hjemmeside, der kommer til at være et link nede i description. Det skal jeg nok sørge for, eller nede i kommentarerne. Hvad kalder for noget? Det hedder description, ja. Der kommer i hvert fald til at være en ned. Og så det her som du kopieret herindefra. Her, vi kan lige kopiere det igen. Det her du kopierer her. Der bruger man så Ctrl C. Så går du hen på den hjemmeside herinde, så trykker du Ctrl V. Så skal vi lige slette, så Ctrl V. Og så trykker du så Ctrl Video. Og så kommer man hen, og så trykker du Download. Ja, så skal jeg lige hente den, og hernede. Det burde se nogenlunde godt være det samme. Den kan bare trykke kryds på, fordi så nemlig så kan du lige minimere siden her. Så kan du gå herind i Downloads, og så kommer musikken herind, og så kan du så højreklikke på den. Nu har jeg så min computer på engelsk, for det kan jeg bedre, men så der skulle meget gerne stå åben fil og sådan noget. Så vil jeg lige tage den ind i Video Media Player. Og så er sangen så er sangen simpelthen herinde. Så ja, det var bare en lille video om, hvordan I kan hente gratis musik inden for nettet af. Men jeg vil sige mange tak for lige så meget alle sammen. Giv det et like, hvis I kunne lide det. Giv det et dislike, hvis I ikke kunne lide det. I hvert fald, farvel. Det betyder meget. Hej hej. Og vi er ude.